Der er ekstra meget liv og højt humør på Egholm med disse dage. Kærby-skolen Stus fra Aalborg er i gang med den traditionsrige familielejr. Humøret er i top. Det samme er vejret her på Kærdusens familielejr på Egholm. En årelang tradition, hvor elever, søskende, forældre og bedsteforældre har en chance for at slappe af og hygge sig med hinanden. Det er noget, man også kan bruge, når et nyt skoleår ringer ind. Jeg tror, at man får nogle gode relationer. Det er lidt nemmere, hvis der er et eller andet, hvis der er nogle problemer i klassen, så er det måske nemmere at snakke med de andre forældre, fordi man har siddet herovre og hygget sig omkring lejrbålet, og man har set hinandens børn i sådan et andet miljø end det derhjemme. Og det er bestemt et miljø, børnene trives i. Fordi man kan lave en masse ting. Hvad er det for nogle ting, vi kan lave herovre? Vi kan bade, og vi kan lege, og vi skal være udenfor hele dagen. Glæden ved at være ude deler Lasse med Daphne på en lejr, hvor aktiviteterne står i kø. Jeg synes, det er sjovt, der er strand, og man kan blive malet i hovedet, og man kan få flætning i håret. Jeg er klar til kamp. Vi skal herind. Mens børnene leger og bader ikke mindst, er de et godt billede på, hvad familielejren handler om. Jeg tror, det er den der ro og den med, at det der fællesskab om, at vi er fælles om at lave maden, og vi har et fælles ansvar for at få det hele til at fungere. Og det synes jeg, det er så dejligt. Og så glæden ved, at vi kan jo stå og se på vores børn, de hygger sig sammen.